Mere end 11 millioner mennesker verden over dræber drager og redder landsbyer. Lasse Hauberg fra Vejen er en af dem. Normalt en almindelig teenager, men på drengeværelset er han uovervindelig. Her kommer det bedste i verden. Det bedste i verden er en helt anden verden. Det ligner en ganske almindelig dør, men bagved sker der underlige ting. Et klik med musen, og Lasse Hauberg er i fantasiens land. Jeg er til fantasy. Det er bare en af de der børn, som ingen kan forstå. Det her, det ligner nok ikke nogen helt normal port for dig. Og det er det heller ikke for mig. Det er en magisk port. Bag denne lysende port findes helt nye dimensioner. Der er mere mellem himmel og jord og alt det der. Lige nu, der havde jeg faktisk tænkt mig at komme til det, der bliver kaldt livets vugge. Det vi flyver henover nu, det er nogle bygningsværker, man ikke rigtig ved noget om. Lasse Hauberg er en af de 11 millioner mennesker, der deltager i spillet World of Warcraft. Et spil, hvor man i en drømmeverden bekæmper monstre og drager og vinder ære og værdighed. Nogle gange så er det fandme ligesom at læse en bog, være hovedpersonen i en bog. Inde i spillet er han Galokan, The Defender of Light. Det er mig. Og jeg har selv valgt at se sådan ud. Han er større end dig. Ja. Det er bare en illusion, som jeg kan gemme mig bag og se lidt mere mandig ud måske. Hvis du kigger, så ligner vi jo ikke lige frem hinanden. Men det er Lasse Hauberg, der bestemmer, hvad Galokan render og laver. Lige nu er han ved at befri en landsby for monstre. Det er satan. Hvor kom du fra? Vi mangler en portal nu, og så skulle vi gerne komme i kamp med deres leder. Og hun er led. Nu kommer der en til. De erfarne deltagere i spillet kommer op på et højere niveau. Og der kan man skabe sine egne hjælpere. Hende her kan afværge særligt brutale angreb. Den her Jasvip, den kan sørge for, at jeg får mere liv eller bliver stærkere. Den her helvedeshund, det er sådan en, der virkelig kan gøre skade. Det tror jeg godt, du kan se. Men den bruger du meget? Ja, den jeg bruger allermest. Lige nu er han ved at beskytte en lille landsby mod fæle væsener. Og han har sluttet sig sammen med 4 andre spillere. Han aner ikke, hvem de er, eller hvor de kommer fra, men de står sammen mod de onde. Og hvis den der kugle der, den kommer for tæt på os, så kan den slå os ihjel. Sådan, det var det. Det lykkedes at redde den lille landsby fra uhyrene. Man bliver lidt stolt af sig selv, når man gør sådan nogle ting. Mine forældre siger, at jeg har fået en stærkere retfærdighedssans på det sidste. Der har været lidt i min klasse med, at der er nogen, der drillede en bestemt pige sådan, og tog hendes taske og sådan noget en gang imellem. Så begyndte jeg så at give hende de ting tilbage, som de tog. Fordi jeg synes, det skal de fandme ikke gøre. Det er da ikke sjovt for hende. Før der havde jeg måske bare holdt kæft og set til fra sidelinjen. Han kommunikerer over nettet med spillere over hele verden. Og det har været en gevinst på mange måder. Jeg har virkelig forbedret mit engelsk. Virkelig, det er sindssygt godt nu. Tell me about it. Well, let's see, I'm one of the best pupils in my class. Det har også været en fordel, at alt i World of Warcraft foregår på engelsk. I read English too. I read Harry Potter in English just a week ago. Det kunne du ikke før? Nej. Det kunne jeg bestemt ikke. Så han vil til enhver tid forsvare sit elskede computerspil mod alle fordomme. Så snart man nævner World of Warcraft i forbindelse med en person, så tænker de, han er en nørd. Han sidder der helt alene, og han afsonderer sig selv fra omverdenen, og han bliver bleg, og han bliver skidt tilpas og sådan noget. Sådan er det altså fandme ikke, altså.